dårlig, men du er fin. Du skal ikke røre mig. Hvorfor fanden? Fordi jeg har ligesom en kamp i morgen. Det duer sgu da ikke. Jeg har et hygge her i buen. Der er min lillebror skulle da prøve. Han render rundt med et lille ø i 2 uger. Jeg er min roligan knæ. Roligan? Hvad fanden er du? En skide Barca-fan. Nej. Okay. Men bare lige så du ved det godt. Så står Frederik H.P. Det står så for Frederik Homopis. Andersen. Det er da sådan noget røvnord. Det er da ligesom Julie. Jeg får en alien. Ja. Og så er der jo også lige det, at din lillebrors bedste ven, han er noget, der hedder træ, som er brændt ned. Aske. Ja, det ved jeg godt. Det vil jeg så give dig ret i. Aske, han er dum. Ja. Og så er der lige Karl. Han kan fandme finde ud af at takle småbarn. Hvad nemlig? Ikke i os! Jeg er ikke et småbarn. Nej, du er stor dreng. Det er også sjovt. Nej, så vil jeg overhovedet igen. Hvad så? Så prøv at snakke dig ud af det her. Nu! Nu får du sagt. Øj, Victor, dit spade, så det ikke kunne slange på. Det var ret godt. Men det er på den her! Det er ikke godt. Så ikke banke! Okay, så hvad skal jeg? Gå glad i bad, seng i Gå, jeg riske bag. Får du ret samvittighed? Nej, ikke i hovedet, Ja, mand. okay. Så er der jo dengang, hvor min lillebror han skulle spise morgenmad. Så tager jeg nogle kiks og en portion havregryn. Så taber han kiks ned i havregrynene. Så tuder han og skal have en ny portion kiks med havregryn. Så taber han den ned i igen. Så samler han den op, og så knækker han den og smider den ned i igen. Og så brokker han sig og vil have en ny. Og så er det jo så der, jeg bliver sat af. Hvad fanden sker der for det? Jeg har ikke mere.